tredje søndag i advent sammen med mig, Charlotte K. I dag, der skal det handle om at få strikket og bygget sådan et improviseret kagehus, et gingerbread house, et peberkagehus, eller hvad man nu vil kalde det. Leia, hun har allerede indtaget huset her, og hun elsker det bare. Så se med her og se præcis, hvordan at jeg har improviseret mit eget peberkagehus. Til mit lille kagehus her, hvor jeg har slået 31 masker op på pin 3 og en halv, og jeg har strikket i Peruvian Highland Wool for Filgulana, der skal jeg måle lige nu. Og det her, det er, hvorfor at strikkefastheden den ikke er så super vigtig. For det første, jeg gør, det er, at jeg måler, hvor bred den er, der hvor jeg har slået masker op, altså i maskebredden, der måler jeg. Og der er den 17 cm. Så det er min bredde, og det jeg så skal have nu, det er det dobbelte af 17. Jeg skal altså have 34, sådan der, centimeter. Og det har jeg altså ikke helt endnu her. Jeg har lige lagt målebåndet på nede i bunden, fordi det er en måde, jeg godt kan lide at måle på, fordi så kan jeg se, hvor meget mangler jeg så. Jeg mangler faktisk at strikke 5 cm perlestrik endnu, inden at jeg er i hus. Og faktisk, så havde jeg sat en markør her, hvor jeg var halvvejs. Så nu skal jeg simpelthen lige have strikket de sidste 5 cm. Og så har jeg basen af huset klar. Så skal jeg vise dig, hvordan jeg får strikket gavlen. Og til sidst, så vil jeg vise, hvordan jeg strikker taget. Og når det er gjort, så skal huset jo dekoreres. Og det her, det er jo sådan et freestylet peberkagehus. Og jeg har jo brugt Peruvian Highland Wool for Filgulana. Og jeg tror, jeg kommer til at bruge halvandet nøgle af den her lækre farve her. 356 hedder den. Mine farvenummer, de var ikke ens, men jeg tænkte, det her det er et kagehus, og jeg har faktisk skiftet farve lige hernede, tror jeg. Jeg havde sådan en slat, og så havde jeg et helt nøgle, og så har jeg en slat mere liggende et sted, hvis jeg får brug for det, i en tredje indfarvning. Men fordi det er julepynt, så betyder det ikke så meget, og man kan faktisk lige præcis her ikke se det, og det er jo heldigt nok. Så 5 cm mere, og så vender jeg. Ny start. Nu vil jeg lige dele med dig, hvad det er, jeg har tænkt her med selve fundamentet, altså huset og gavlen her. Fordi, kan de tegne først, hvordan det ser ud, og så sætter vi lige mål på bagefter. Og mit basismål, som jeg starter med, det er jo altså, jeg har slået masker op her, et ulige antal, fordi jeg strikker perlestrik, og det var så 17 cm. Og når jeg så ganger 17 med 2, så får jeg jo 34, så hele det her stykke her, det er 34 cm. Sådan der. Og der har jeg strikket perlestrik og lukket af. Det jeg så gør nu, det er, at jeg deler de 34 i 3, og det bliver 11,33333333. Så jeg siger 11,5 og 11,5 cm, og så herinde siger jeg 11. Jeg strikker masker op her i de her 11, og så strikker jeg min gavl op, og min gavl, den strikker jeg indtil det her stykke her er lige så langt som det her stykke her, altså 11,5 cm. Og når jeg har strikket det, 11,5 cm, så tager jeg på hver anden omgang ind i hver side, til jeg har et tag, hedder det, hvor jeg så har 3 masker tilbage, som jeg lukker sammen med en centreret indtagning. Det skal jeg nok vise, hvordan. Det jeg gør nu, det er, at jeg strikker færdig, jeg strikker en gavl, og så viser jeg på den næste gavl præcis, hvordan jeg strikker gavlen, så I kan se, hvordan det skal se ud. Og så bagefter, så folder vi lige vores hus sammen, og så skal vi videre med lidt foring, fordi det her hus her, det skulle gerne kunne stå af sig selv. Og til det, der overvejer jeg enten, om jeg skal bruge pap, eller et mere tekstil materiale, der hedder filodon. Det har jeg ikke helt bestemt endnu. Men vi får se. Sådan i bedste tv-køkkenstil, så har jeg jo snydt en lille smule, og så har jeg strikket den første gavl. Og det der ligesom er meningen her, det er jo, at man kan hejse gavlen her,
Og så hejser man siderne på huset. Sådan der. Så har vi spidsen herop. Og så skal vi jo have syet det her ned. Men det venter jeg altså med at gøre til allersidst, for jeg vil gerne dekorere, inden jeg syr sammen, for det er klart det letteste. Det vi skal have gjort nu, det er jo, at vi på den anden side her skal have markeret, sådan så at vores gavl kommer til at være overfor. Og vi havde jo delt op, sådan så at gavlen fyldt 11 cm, og så er der 11,5 på hver side, altså centimeter. Det jeg gør nu, det er at se, hvorhen er det, jeg startede med at samle mask op? Jamen det er lige her. Og så prøv at se, så skal jeg jo ligesom have fulgt den der linje, der er der. Og det kan man gøre på flere måder. Man kan bruge en lineal, eller man kan tage det papir, man skriver noter med. Sådan der. Og så ser jeg bare, flugter de her mine perlestrikkede dutter her. Altså, det er jo brakmaskerne, der kommer til at tutte sådan frem. Sådan der. Og så sætter jeg en markør her. Jeg kunne også bare måle 11 cm og 11,5. Men jeg har det sådan lidt med strik, når jeg gerne vil have, det skal være symmetrisk, så synes jeg faktisk, det er absolut letteste. Det er bare at gå ind og måle på sit strik. Fordi strik har det jo med at give sig og folde sig og rulle sig lidt. Sådan der. Så er det her. Så. Jup. Godt. Her. Og så skal jeg jo have strikket masker op her. Og til det, der bruger jeg altså i første omgang en tyndere pind, end den, som jeg skal strikke videre på. Og det skal jeg fortælle dig, hvorfor. For at være sikker på, at jeg har garn nok til at hæfte ender med. Og så kan jeg jo faktisk godt lide også at skal sy min søm sammen med det tråd, jeg har. Så bruger jeg min lange finger her til at vikle garn omkring. Normalt så vikler jeg 5 gange om lange fingeren, så ved jeg, med min lange fingers tykkelse, sådan som jeg godt kan lide at hæfte ender, så har jeg garn nok til at hæfte ender med. Fordi jeg også gerne vil sy sammen med det i dag, så vikler jeg lige et par gange mere. Sådan der. Og når jeg vikler det rundt om min lange finger, så er det altså også for at kunne holde noget trådspænding. Godt. Nu skal jeg se. Nu flytter jeg lige den første markør her. Og nu skal jeg til at samle masker op. Jeg samler masker op i strikkeretning. Og for hver knude her, samler jeg en maske op i mit strik. Inden for de her 11 cm. Og afhængig af din strikkefasthed og alt det der, og hvad tykkelse pinden du strikker på, hvor mange masker du har slået op, und so weiter, så vil det være forskelligt, hvor mange masker du skal samle op. Men sådan lidt en tommelfingerregel til perlestrik, det er jo, at det er ret bredt. Og normalt, når vi strikker masker op langs en glatstrikket kant, nu kan jeg ikke slippe på det her, så siger man jo tit, at man springer hver tredje maske over. Men i retriller og i perlestrik, der springer jeg hver anden maske over. Og så synes jeg, at strikkefastheden til den måde, jeg strikker på, passer sådan. Okay. Sådan her. Og jeg samler masker op på en tyndere pind, for at have sådan en god, fast opsamlingskant, så jeg er sikker på, at mine masker ikke bliver for løse, men også fordi det faktisk er meget lettere at gå ind i den her knude her. Altså jeg går bare ind i den, lige præcis der, hvor jeg kan komme ind i den. Det er meget nemmere at komme ind i den, lige der, hvor det er, at knuden den ligesom er slået, eller masken den er strikket. Det er nemmest med sådan en lidt spidspind. Jeg kunne selvfølgelig også bare have gået ind mellem knuderne. Det spiller ingen forskel, altså sådan, at jeg var gået ind her mellem knuderne. Men fordi, at jeg gerne vil have en lidt fast kant, jeg gider ikke at have for meget for tykt af det her inde i her, hvor der er gået ind under hver kant. Nu viser jeg lige her, hvor lidt det kan blive, hvis man går ind i knuderne. Det er her. Sådan her. Så ser det sådan her ud. Og så siger du, ah, men nu er det jo forskelligt på dit strik. Ja, hvis det var en cardigan, en sweater, et eller andet beklædning, en gave til en ven, så vil jeg lave det om nu og gå ind mellem mine masker, mellem mine knuder. Men fordi jeg gerne vil vise dig forskellen på, om man samler op i knuden eller mellem knuderne i forhold til den kant, man får, hvis man samler op i en knudekant. Hvis det er nu en knudekant på en glatstrikket cardigan, skal du selvfølgelig strikke op mellem knuderne, for ellers så bliver den der lille halve knude at se. Men her, hvis du strikker ret, altså retriller,
Og hvis du strikker perlestrik, så kan det faktisk være rigtig, rigtig fint. Og for mig faktisk det fineste, synes jeg, hvis du strikker op i selve knuden, fordi så får du en mindre kant at montere. Sådan der. Godt. Så er vi nået herhen. Så vil jeg lige tælle, hvor mange masker vi har. Fordi vi strikker perlestrik, og vi gerne vil begynde med en ret mask på hver pind, så skal det helst være et ulige antal masker. Så jeg tæller lige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Hvor var det heldigt. Nu kan jeg gå i gang med at tage fat i min rigtige strikkepinde, som jeg skal strikke med. Og så strikker jeg simpelthen gavlen. Og det vil sige, at jeg strikker lige op et godt stykke, 11,5 cm for at være helt nøjagtig i det her tilfælde, fordi gavlen jo præcis skal være samme højde som det her. Sådan så at når jeg folder det her ind, så kan jeg sy det sammen, inden jeg begynder at tage ind til mit tag. Så nu får jeg lige strikket gavlen, og så vender jeg tilbage og viser, hvordan jeg laver indtagningerne her til taget. Jeg kan ikke huske, hvad det her det hedder på et hus. Det er lidt pinligt. Så hvis du ved det, så skriv det lige ned i en kommentar her under videoen, for så kan jeg da i hvert fald lære det. Men spidsen her på gavlen, sådan så det er, at vi kan få vores fine hus, og så skal vi have tag på. Og så skal det pyntes, og så skal vi have det stivet af, og så skal vi have det syet sammen. Og når jeg skal stive af, det kan jeg lige fortælle nu her allerede, så bruger jeg pap, der alligevel skulle smides ud, og jeg vil gerne have det stivet af, fordi jeg vil ikke fylde det med noget. Man kunne godt fylde det med uldfyld, det kan du sagtens gøre. Men jeg laver mit tag, så taget det kan tages af, og så kan man lægge noget ind i huset. Det kunne være små hemmelige gaver. Det er jo til leje. Små hemmeligheder. Og det kunne også være et par småkager. Hvis jeg skulle have småkager inde i, så ville jeg finde en kagedåse, der kunne passe nogenlunde inde i. Okay, nu har jeg fået strikket endnu en gavl her. Og jeg synes lige, at inden jeg viser spidsen af gavlen her, så vil jeg lige vise de to forskelle her, som jeg lovede. Prøv at se. Herovre, der har jeg samlet op masker mellem knuderne. Altså i længden mellem knuderne. Men herovre, der har jeg samlet op, eller strikket masker op i det yderste led af knuden, og det giver en meget mindre søm. På retsiden, der ser det herovre sådan her ud. Det er jo fint nok. Der er ikke noget galt i det overhovedet. Det er kun, hvis du vil have en mindre synlig søm indvendigt. Og det kunne være, hvis du strikker i super tyk garn. Det her, det ser lidt sand ud på forsiden som det andet. Så hvis du strikker i super tyk garn og gerne vil have en mindre søm, kan det være en fordel at samle op eller strikke mask op i det yderste, yderste led af knuden, som vi gjorde her. For det giver altså en langt mindre søm, end ved at strikke op i mellemrum mellem, som der jo klart er det letteste. Nå, with no further ado, vi skal have strikket vores spids her, og det gør vi simpelthen ved at lave indtagninger. Og hvis du allerede har strikket juletræet fra sidste uge, så ved du jo, at det med at tage ind i mønster, det kan risikere, at det skal være en ret, det kan risikere, at det skal være en vrang, man tager ind. Men se her, den her maske herovre, den skal strikkes vrang, kan jeg se, fordi det er en ret maske lige nu. Så derfor så siger jeg indtagning til venstre, og jeg vælger en ny forbedret LLS. Du kunne også strikke to drejet ret sammen, O-indtagning, hvad som helst. Og så fortsætter jeg med at strikke, som maskerne viser. Bum, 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 pinden hen. Og jeg elsker jo perlestrik. Perlestrik, det er bare virkelig stabilt, lækkert, fed tekstur. Fedt at strikke, fordi man bare veksler mellem at strikke ret og vrang. Knap så fedt at redde fejl i, det vil jeg indrømme. Men jeg elsker det. Sådan her. Og herover i den anden side, der skal vi have en indtagning til højre. Og der tager jeg to ret sammen, fordi det er jo et ulige antal masker, jeg har på pinden. Så ved jeg lige præcis, hvad jeg skal. Så strikker jeg min pind tilbage på vrangsiden, som maskerne viser. Der skal jeg jo være opmærksom på, at de to masker herude, de skal strikkes ens lige nu her, for jeg har jo strikket ret, ret, ret,
ret. Så skal de strikke ret igen. Så jeg tror lige, jeg viser lige. I kan se her, de ligger begge to af vrang lige nu. Derfor så skal de strikkes ret. Og det betyder faktisk, at den yderste maske her, den tæller ikke rigtig med i systemet, fordi det er en kantmaske. Det er simpelthen det, den er. Men nu tager jeg ind på hver anden pind, altså på retsidepindene. Og det bliver jeg ved med, indtil jeg har 5 masker tilbage på pinden. Og så vender du tilbage til den her video her. Selvom jeg også viste det på juletræerne i sidste uge, så tænker jeg lige, jeg tager den også her, for tænk så, hvis du nu ikke lige overhovedet gad at strikke juletræet, du bare kunne lave det her peberkagehus her. Nu skal jeg lave en vrangindtagning, og det kan jeg se, jeg skal, fordi jeg har en vrangmask liggende her, ergo skal den her maske, der bliver strikket sammen af de to her, den skal være ret, fordi at denne, eller den skal være vrang, fordi den her maske her, den skal strikkes ret i perlestrik. Det jeg gør, det er, at jeg lige vender den første maske om. Altså, jeg går lige ind i den, vender den om, tager strikkegarnet foran arbejdet, og så er det drejet vrang. Og hvorfor jeg vender den første maske om, det er bare sådan en vanesag, fordi det bliver pænere. Så det var altså drejet vrang. Den er ikke nem, jeg vil sige det. Det er den ikke. Man kan også bare strikke 2 vrang sammen, for det bliver ikke super tydeligt, altså fordi vi jo strikker perlestrik, så det bliver ikke super tydeligt. Men hvis man nu gerne vil øve sig til, at man skal lave vendepind i nakken af en glat strikket trøje på at lave en pæn drejet vrang, så er muligheden her jo nu. Og jeg viser også lige vrang sammen over i den anden side her. Så det jeg godt kan lide med de her små projekter her, hvor jeg improviserer mig hele vejen igennem dem og strikker dem lidt på slum, det er jo også at give dig nogle teknikker til, hvordan du kan forbedre dit strik, sådan så dit strik bliver endnu pænere. Næste gang du skal strikke en sweater, eller at du kan lidt flere teknikker, herover er det bare vrang sammen. Se, og der fik jeg gjort det uden at forstyrre med mine fingre. Godt. Og nu er det som sagt bare at strikke, indtil der er 5 masker tilbage på pinden. Så er der 5 masker tilbage. Og fordi at den her midterste maske her, den nu skal strikkes vrang, så vil jeg vise dig en centreret vrangindtagning. Så det handler altså om, at de her 3 masker her, de skal strikkes vrang sammen, men uden at de hælder til den ene eller den anden side, hvis det nu bliver set fra retsiden. Dybest set behøver du det ikke her, du kan bare strikke 3 vrang sammen, fordi det er perlestrik, men igen, hvis du en dag har noget glat strikket, hvor det er, at du skal bruge centreret vrang sammen, så synes jeg bare, det kunne være fedt lige at vise den her. Den første maske, den tager jeg vrangløs af. Så tager den næste maske retløs af, det er faktisk den her, der skal drejes. Så fører den tilbage på venstre pind sammen med den her. Og så går jeg ind og tager dem drejet, vrang, løs af, bum, og garnet, det er jo foran arbejdet, strikker en vrang, og trækker de her 2 drejet vrang løs af, der er blevet vendt sammen henover, uden at tabe masken. Wow, det lykkes næsten. Jeg har noget her, der ikke er kommet med over, har jeg for fornemmelsen. Sådan, nu er det en hel maske, og så en ret. Tada! Centreret vrang sammen, og den ligger jo altså på glatsiden her, og er totalt en glatmask, der går op i en højere enhed. Den er lidt svær at strikke, og hvis du ikke skal bruge den til noget nogensinde i dit strikkeliv, så strik bare 3 vrang sammen. Det er så fint. Det kan også være, at du har sluttet sådan så, at den her maske herop, at det var en vrangmaske, den midterste, og så skulle de strikkes ret sammen. Der vil jeg anbefale at lave en centreret ret maske, den centrerede vrangmaske, altså centreret maske sammen, 3 ret sammen, eller 3 vrang sammen, centreret. Den har altså aldrig haft vist her på kanalen. Den er spritny, og hvis du tænker, hvor har du den fra, Charlotte? Så har jeg den jo fra Lenes og min nye bog. Og inden vi fortsætter, så kommer der lige en reklame her for vores nye bog, som jeg også synes, at hvis du er glad for at strikke, så synes jeg virkelig, at den hører hjemme i dit strikkebibliotek. Så se reklamen her, eller spol videre. Det må du selv om. Rigtig, rigtig god strikkelyst. Jeg fortsætter med peberkagehuset her på den anden side af reklamen. Thank you.
var den reklame. Jeg håber, du kunne lide at lige smugkigge med i bogen. Nu er jeg på vrangsiden her, og der strikker jeg jo bare en ret, en ret og en ret. Det var så nemt. Og det kunne også være, at du skulle strikke en ret, en vrang, en ret. Så laver jeg en centreret indtagning igen, og den her gang så er det ret centreret. Sådan der. For lige at få dem lukket af, de her tre masker her. Så jeg går ind og tager de her to masker ret løs af sammen. Hvis nogen ikke har strikket for fast, havde det været noget nemmere. Jeg løsner dem lige lidt. Sådan. Nogle gange kan man godt få dem strikket så fast, at de næsten ikke er til at få af pinden. Og det gør det ikke bedre, at jeg jo strikker det her peberkagehus her lidt fast, så jeg er jo gået ned på en mindre pind, end man normalt vil bruge til Peruvian Highland Wool for Filgulana. Jeg er jo helt ned på en pind 3,5. Ret løs er jeg sammen. En ret. Hov, strikmasken. En ret. Bum. Og træk over. Sådan der. Bryder jeg garnet. Og jeg bryder det sådan, så jeg har nok til at sy sammen med sig. For jeg kan godt lide, jeg vil hellere have de her lidt længere ender her, som jeg eventuelt skal hæfte. Men sådan, så jeg i hvert fald har rigeligt til at sy sammen med. Og så gør jeg ikke andet, end at jeg trækker igennem. Sådan der. Nu er mit peberkagehus, basisdelen af det, er strikket. Og så skal der bare strikkes et tag. Så skal det sy sammen, og så skal det dekoreres. Til mit tag, der slår jeg 4 masker mere op, end jeg har brugt på selve huset. Og det gør jeg, for at taget går lidt ud over i kanten. Og nu har jeg også snydt. Jeg har strikket mit tag, fordi det er bare et langt stykke glat strik. Men nu vil jeg vise, hvordan jeg måler her, hvor langt mit tag skal være. Jeg måler fra hjørne op til spids, og fra spids ned til hjørne. Og det kan jeg gøre på 2 forskellige måder. Jeg kan tage mit målebånd her, og så kan jeg sætte mit målebånd her på højkant og sige, det var 8 cm, 8 gange 2, 16. Så det er 16 cm, og så vil jeg gerne have lidt ekstra, så jeg plusser lige 16 med 1, det er 17. Jeg kan også gøre noget helt andet, fordi det kan være, at jeg slet ikke har mit centimetermål i min hyggelige strikke. Pose, taske. Så tager jeg simpelthen, efterhånden som jeg strikker, så lader jeg lige lidt gå til kant, altså lidt ud over kanten her. Det her, det er mit tag, jeg har strikket. Åh, det kunne være, jeg lige skulle have det fra den rigtige. Det havde jeg jo. Det var, fordi jeg har sat min markør her, hvor jeg har midten. Sådan der. Så jeg lader lidt gå ud over kanten, strikker op til spidsen, sætter en markør i mit strikketøj. Bum. Og nu strikker jeg bare færdig ind til det her stykke og det her stykke er lige langt. Tada! Så det her, det er sådan ægte strikket på slum. Nu skal jeg have dekoreret mit hus, for jeg vil have det dekoreret, inden at jeg sætter pap her på vrangsiden, og inden at jeg syr det sammen. Så jeg folder lige op her en gang. Det første, jeg vil, tror jeg faktisk, det er, at jeg vil have dekoreret den gavl, der ligesom skal vende fremad. Og det er ikke sikkert, at du vælger det gavlen, der skal vende fremad. Det gør jeg. Jeg har valgt det gavlen. Så jeg bøjer den op her. Sådan der. Og så er jeg klar til at dekorere min gavl. I anledning af sæsonen her, så har jeg jo valgt en nisserød nål. Jeg har strikket en lille dør her i glatstrik til min gavl, og der har bare valgt en anden brun farve. Jeg har slået 7 masker op, strikket til jeg synes, den havde den passende højde, strikket sammen, ligesom vi gjorde op i spidsen, bum, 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 sådan så det ligesom er blevet sådan en buedør. Godt. Jeg tråder nålen, eller det gør jeg faktisk ikke. Jeg lægger de flere ting på, jeg gerne vil have på endnu, fordi nu skal jeg lige have det hele til at ligge. Så lad os sige, den vil jeg gerne have der. Så har jeg strikket nogle vinduer, og der har jeg bare strikket nogle firkanter og lukket af. Og jeg har lange tråde på, og det har jeg jo, fordi at jeg gerne vil bruge mine ender til at sy dem fast med. Sådan der. Så det er nogle vinduer her. Men så har jeg jo også strikket et lille juletræ. Og det lille juletræ her, det har jeg strikket ud fra vejledningen i sidste uge. Jeg har bare strikket på pind 2,5, og så har jeg strikket i tynd strømpegarn. En rest, jeg havde af det. Og det her juletræ her, det kommer til at blive monteret sådan lidt foran døren.
Og det kunne også være, at jeg bare skulle rykke døren lidt til side, at det er sådan, det bliver i den her gavl her, at døren den ikke sidder centreret. Sådan der. Og så går juletræet lidt op foran vinduet, og det ene vindue er lidt større end det andet. Det er et gammelt hus. Det er okay. Men jeg vil i hvert fald have juletræet her foran. Og jeg havde overhovedet ikke lavet nogen strikkeprøve på det her juletræ her. Jeg tænkte bare, jeg strikker det. Bliver det mindre end peberkagehuset? Det gjorde det. Heldig nok. Så, så er det det, jeg går med. Jeg kunne også have lavet det endnu mindre nu. Jeg kunne have slået færre masker op, men jeg har slået præcis de samme masker op. Og det er lidt stort. Jeg kan også vælge at vente lidt og se, om jeg vil have det om på gavlen, eller om på siden i stedet for her på gavlen. Og så kunne det være, at jeg hellere her på gavlen ville have, fordi jeg har også strikket nogle eyecords til sådan nogle sukkerstokke. Så det kunne være, at jeg ville have sukkerstokke her på hver side af døren. Og de er jo ikke fastgjort endnu, for de er jo ikke monteret. Det betyder, at derfor så går de let op. Jeg har strikket to eyecords, tre masker lige lange. Snod dem sammen, syd dem sammen i enden her. Og de kan let snuse op igen, kan du se, når jeg lægger dem på. Så sådan der. Og sådan der. Det kunne jeg lige skulle have fat i et par nåle her. Det var ikke der. Sådan der. Sætter jeg lige den der lidt fast her. Fik noget fat? Nej. Det er ikke altid lige nemt at få det hele til at sætte fast her på. Og nogle gange kommer man også til at trykke igennem begge lag. Det er alt sammen okay. Jeg er jo ikke gået i gang med at sy nu. Sådan der. Og så skal vi lige have snudt den her lidt mere. Det, jeg skal være opmærksom på, når jeg syr de her sukkerstokke fast, det er, at de snor, sådan som jeg gerne vil have dem. Så derfor. Sådan der. Og det er jo sådan en peberkagehus, så jeg synes jo ligesom, de hører til de her sukkerstokke. Og min dør, den kommer jeg til at dekorere lidt bagefter. Så jeg venter lidt med at gøre for meget ved den. Altså, den bliver bare lige. Den skal nok sættes fast før sukkerstængerne, så sukkerstængerne går en lille smule hen over den, tror jeg. Det ved jeg ikke helt endnu. Så. Så jeg anbefaler simpelthen, at man arbejder med en side ad gangen. At man lige nåler det fast, man skal bruge på. Havde jeg en sukkerstok mere? Det havde jeg. Og jeg strikker jo det her ud af rester. Det betyder jo for eksempel, at den pink her, som jeg er helt vild med, den har jeg ikke så meget mere af. Man kunne faktisk sætte den sådan, så det lignede et hjerte herude for døren. Der er en årsag til, at jeg filmer det her hele vejen, for jeg har strikket tingene. Så det er, at jeg ligesom går i gang med at sætte dem på nu her. Og det er, fordi jeg vil gerne invitere dig med til ligesom at se, hvad er det, jeg tænker. Mens, altså nu fik jeg en idé, mens jeg nålte det fast. Den idé havde jeg ikke før, at man kunne sætte det på som et hjerte. For min idé var jo oprindeligt, at jeg ville have mit juletræ herude foran. Men det var blevet en anelse for snipt snap stort. Sådan der. Sådan der. Så bliver det sådan to hjerter. Den her, den skal lige snos lidt mere, inden jeg går i gang med at sy den. Det kunne jeg faktisk godt lige gøre nu her. Den sidder derop. Så det er bare lige at gøre sådan der. Tror jeg. Yes, så fint. Godt. Det, jeg gerne vil have på min dør her, det er jo lidt guld rundt i kanten her. Så det broderer jeg med nogle sting ovenpå bagefter, når den sidder fast. Mine vinduer her, dem syr jeg fast, og inden under mine vinduer, der fylder jeg mine lange tråde ind, sådan så det lige kommer til at få sådan en lille snært af, det popper ud, og måske nogle restetråde også. Og så syr jeg efterfølgende lige sprosser på, og der er jo lys i vinduet. Og jeg tror også lige, at jeg krymper dem lidt sammen måske, sådan så det er, at gavlen her, den får lidt mere fylde.
Og så kan det godt være, at der kommer et eller andet sådan herop på toppen. Det har jeg ikke helt besluttet endnu. Jeg vil sy det her fast, og jeg vil tage dig med undervejs. Jeg vil først lige sy denne her fast, og så syr jeg døren fast, og jeg syr det ene vindue fast. Og så tager jeg dig med, når jeg syr den her fast og denne her. Så nu syr jeg lige det her fast, så der ikke er for mange nåle og for mange snore, der kan forstyrre. Så derfor så får du lidt i små trin. Og ja, de her sukkerstokke her, dem vil jeg gerne have flere af i den her farve. Men jeg har jo et dogme om, at det er i rester, det skal strikkes. Ergo må der altså ikke være købt nyt garn. Ven. Og det passer så alligevel ikke helt. For jeg havde jo besluttet, at peberkagehuset det skulle være i denne her farve her. Og jeg havde et nøgle, og igen ligesom med poserne. Så troede jeg, at jeg havde to nøgler, men I kan jo godt se, at det er overhovedet ikke samme farve. Og det er bare, fordi jeg har set det ene nøgle ligge det ene sted, og det andet nøgle ligge det andet sted. Så tænker jeg, det har jeg rigeligt af. Jeg slår bare op og går i gang. Ikke noget med at samle garnet, fordi at erfaring bliver nogen kloge, og jeg gør jo åbenlyst, ikke vel? Så jeg måtte ud lige at købe noget nyt. Og så var jeg jo ret spændt på, om jeg kunne få samme indfarvning. Og det fik jeg heldigvis, så det er super cool. Jeg kontaktede lige et par stykker, som jeg vidste, der forhandlede Filgolana-garn. Og så skrev jeg lige og spurgte, om der var nogen af dem, der havde den indfarvning liggende. Og det var der heldigvis. Så det var jeg glad for. Tak for det. Sådan her. Så er døren syet fast. Jeg mangler stadigvæk lige at give den en konturlinje, ligesom heroppe. Og det vil jeg gøre med noget guld, som jeg ved, jeg har i min gemmer. Men jeg tror måske, at fordi vi jo juler ude på mit vikarjob ude på skolen, der tror jeg faktisk, jeg har haft det med ude i 4. klasse. Og der tror jeg, det ligger, så skal jeg lige ud og kigge, om det er derude. Men så skal den jo i hvert fald have en konturlinje. Jeg vil sige, jeg er altså et par dage om at dekorere sådan et hus. Så det her det er jo altså et projekt, der tager længere tid. Jeg kunne også sagtens bare have lavet de her sukkerstokke her ved at sno to piberenser om hinanden, eller købe nogle fake nogen, og så sætte dem fast med en limpistol, eller et eller andet. Altså jeg kunne gøre mange ting, klippe alt det her ud i filt, sy eller lime det på, som man har lyst til. Det er altså kun fantasien, der sætter grænserne, og det her, det er bare sådan, som jeg vil gøre det, og det er ikke ens betydende med, det er sådan, du vil gøre det. Jeg tager nålen ud, når jeg begynder at sy her, og så ser jeg lige, hvad for en af mine de to tråde her længst? Bum, bum. Det var et svært spørgsmål. Jeg starter med den her. Lav lige mærke til det. Der er faktisk flere, der spørger om, og det er gået op for mig, efter at jeg er ude og have så mange håndarbejdstimer igen, at det med lige at tråde nål, det er for nogen svært. Jeg lægger garnet hen over nålen, trækker det igennem, sådan så den er foldet, presser mine fingre sammen, og fører det ind i, og det er uanset hvilken nål jeg tråder, så er det sådan, jeg gør. Og uanset med hvilken tråd. Så løfter jeg mit sygtøj op. Jeg er venstrehåndet. Det kan jeg lige så godt lige sige med det samme, hvis man nu tænker, at det kunne gå hen og blive træls. Jeg syr lige min ende ind her, så jeg syr bare lige ind igennem det strikket. Jeg bruger ikke nogen form for skønsyning nu her overhovedet. Jeg syr bare. Altså, og det her, det er overhovedet ikke teknikker, jeg vil bruge i montering i strik. Det, jeg gør nu, det er applikation. Når jeg syr ned i en maske fra retsiden, så syr jeg altid ned i her, hvor du kan se, der ligger en maske her. Så syr jeg ned i basen på den. Men når jeg så kommer op igen, så kan jeg godt have sprunget et par masker over. Og så sørger jeg for, at jeg kommer op igen i masken, og sørger for ikke at syge ind i nogen tråde. Sådan der. Og så igen ned i samme maske. Den ligger her ved, så jeg skal ned her. Jeg kommer op i den maske, og skal ned i den næste maske. Så jeg skal bare ligesom følge min maske. Sådan her. Og når jeg springer nogle masker over, når jeg syr her. Og jeg kan se det ene vindue her. Prøv at se, det er som om det er lidt længere end det andet. Prøv at se her, så gør jeg bare lige sådan her. Så snyder jeg lidt. Så folder jeg det bare lidt ind. Sådan der. Nu har det der samme størrelse. Så syr jeg ned her, og der syr jeg lige igennem det hele, inden at jeg vender arbejdet. Med applikation på strik her,
Der er alle former for fiksfakseri acceptable. Det vil jeg sige. Sådan der. Prøv at se. Nu drejer jeg det lidt. Jeg drejer, mens jeg syr, så vender jeg og drejer mit arbejde ret meget. Og jeg bruger mine fingre til ligesom at vide, hvor jeg er henne. Sådan der. Jeg vil faktisk gerne, her hvor der jeg har min aflukning. Jeg vender det lige på hovedet. Her hvor jeg har min aflukningskant, fordi den, jeg har lukket af for vrangsiden. Og det ved jeg ikke, hvorfor jeg har gjort, men det har jeg på alle mine vinduer. Jeg gider ikke at strikke dem om. Så den folder jeg lige lidt ind. Sådan der. Og så skal jeg lige have kanten herop til, hvor det bare det gav mening, at den var i forhold til den anden, sådan, så de nogenlunde flugter. De behøver jo ikke at flugte 100% overhovedet. De kan også være vildt skæve af hinanden. Det er okay. Fordi at, det er jo et peberkagehus. Og alle ved jo, at det er heksen. For Hans og Grete, der bor i peberkagehus, og hun bor i et pandekagehus. Ej, hvad hedder det? Det her, det er jo fantasi og hygge og leg. Det er ikke meningen, det skal være perfekt. Nu er den her tråd blevet lidt kort, så skal jeg til at overtage med den anden. Så jeg syr den lige ind på vrangsiden. Og så tager jeg lige fat i den anden tråd her. Og syr også lige den ind på vrangsiden. Og nu hører I mig sige noget, jeg aldrig siger i strik. Så slår jeg lige et par knuder. Og hæfter enden. Bum. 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 Jeg slog 3. Jeg kunne også have slået flere. Jeg klipper den ikke. Det skal jeg skynde mig at sige. Jeg klipper ikke min knude. Den hænger bare herinde. Måske klipper jeg den lidt. Måske synes jeg, at den her den er lidt lang. Men jeg klipper den ikke helt indtil, fordi så går den op. Det er lidt kunstigt ved at bruge knuder. Det er, at man ikke klipper dem helt indtil. Men man lader dem være faktisk ret lange, for at de ikke skal gå op. Så skal jeg lige have syet her igen. På samme måde som før. Ind i en maske. Tilbage gennem den næste. Spring et par masker over. Ind i en maske, og så kan jeg se, så begynder det at skride lidt for mig her. Det, og det er det fede ved perlestrik, det er, at der er nogle helt klare linjer at følge. Det er super godt. Godt se. Det her med at sy sådan en lille vindue i, det er ingen sag. Og jeg syr ikke super godt i, for jeg syr konturstrege ovenover bagefter. Og syr sprosser på. Det har jeg gjort med kædesting bare. Heroppe foran. Der syr jeg bare lidt på gefyl igennem det hele. Her. Bødt, så kan jeg lige springe en maske over her, tror jeg. Hvordan ser det ud? Det ser så fint ud. Sådan der. Og ind på rangsiden. Her har jeg jo ikke noget at slå knuder med. Så hæfter jeg bare lige et par masker ned her. Syp. Og et par masker tilbage igen her. Sådan der. Min tråd var lidt for kort, så lå den lidt for lang. Sådan der. Så har jeg mit vindue på plads. Og så kan det jo få al sin dekoration bagefter. Sådan. Og I kan se det andet her, det puffer også lidt. Og det gør det her også. Det må gerne blive sådan, så det ligesom træder en lille smule ud af billedet. Sådan en lille smule tredimensionel. Jeg har min stok her, og den skal så sidde her, og jeg vil gerne have den sådan, behøver ikke være 100% med ind til den der, vel, men jeg vil gerne have det bare lidt. Så jeg starter lige med, jeg havde hæftet begge ender, det var måske dumt, så jeg sætter lige noget garn til igen. Sådan der. Og jeg syder bare lige ind i min eget kort, syr ind i næste maske her, og syr tilbage igen. Og så får jeg altså lige trukket, sådan, så den her lille tut her, den ikke stikker ud. Sådan der. Så prøv lige at se, om jeg kan trække det. Kan jeg faktisk ikke helt. Sådan der. Den kommer jeg til at trimme bagefter, hvis den bliver at se. Det er slet ikke sikkert jo. Så prøv at se her. Nu starter jeg heroppe fra. Sådan der. Så lige her, lige ved døren, lige her, der vil jeg have, den sidder fast. Så det starter jeg med.
Og selvom det her hus, det er til min 3-årige datter Leia, og jeg forventer, hun kommer til at hive og pille lidt i det, så er der altså ikke det hele, der er sygt vanvittigt godt fast. Det skal jeg skynde mig at sige. Hvis man nu tænker, at det skal være klar til, at man skal hive og dreje i det. For jeg synes også, hun er nået en alder nu. Hun er 3. At nu må hun gerne få at vide, at man skal altså også passe lidt på tingene, og de kan gå i stykker, hvis det er. Fordi det værste, der kan ske her, hvis hun får pillet en af dem her af, det er jo bare, at jeg skal syge den på igen. Hvad er det jo ikke? Altså, det er jo ikke det dyre stel, hun smadrer. Det er dyre stel. Vi har ikke noget dyre stel. Vi har ikke det hele. Vores det dyreste her i huset, det er vores fjernsyn. Så sådan der. Godt. Og jeg snor hele tiden lige mit arbejde lidt. Og så følger jeg. Jeg syr kun primært i den hvide ejekort her. Jeg er jo venstrehåndet, så jeg ved godt, at jeg kommer ind og en gang med samme princip, så ved vinduet gælder. Jeg kommer ud af en maske, skal jeg ind i den næste maske. Altså, jeg skal ikke springe for langt over, for så kommer tråden til ligesom at blive set. Jeg skal prøve at gøre det så usynligt som muligt. Så drejer jeg lidt her. Sådan der. Og nu her kommer jeg igennem begge to, for jeg også kommer op i den lyserøde her. Så skal jeg ned i en maske. Og prøv at se, lige nu der bruger jeg begge mine hænder til at holde med. Sådan der. Og det gør jeg stadigvæk lige her. Og så om lidt, så flytter jeg dem. Så. Det var deroppe, jeg var. Så er jeg sådan cirka her. Jeg kan godt se det der med lige at få syet her i den her sukkerstok her. Det er måske ikke det letteste i verden. Men altså heller ikke det sværeste. Skal jeg skynde mig at sige. Værre er det heller ikke. Hvis du nu ikke synes, det er super hyggeligt med at sidde og lave sådan noget her, så er det jo bare, at jeg anbefaler filt eller en gammel sweater, som der er blevet filtet i vaskemaskinen. Eller en gammel sweater, der skal smides ud, som du kan filte i vaskemaskinen og så klippe ud fra. Det er så fint. Prøv at se her. De er ikke engang helt lige store, vel? Så kan jeg lige sådan dutte lidt på dem. Kan jeg gøre noget? Jeg tænker, at den her op, den kunne godt lige tåle at være lidt mere snoet. Kan jeg få den til det? Kan jeg få den tvunget til at være lidt mere snoet? Det kan jeg godt. Og igen i broderi på sådan noget her, hvor man freestyler, og hvor der skal limes noget på bagsiden. Så når jeg går ind her på bagsiden og lige skal herop til den her, så tager jeg bare lige fat herinde. I stedet for lige at bare hæfte og klippe, ikke også? Gør jeg bare lige fat her, og så går jeg lige herop. Og så tænker jeg, fordi den her lyserøde her, den simpelthen er en lille smule drilagtig, så lige her i spidsen, der tør jeg godt lige at gå ind i den en enkelt gang, for at få den til at blive nogenlunde her. Sådan der. Og så tvinger jeg det lidt igen. Så, den der. Så bliver det ikke bedre, kan jeg mærke nu på det. Så er det sådan, det er. Og så er det det, der må virke. Nu hæfter jeg lige den her ende her. Og jeg hæfter ned i noget, der har været hæftet før. Det er fuldstændig lige meget, fordi vi kommer til at lime det der paplag på bagsiden her. Hvis man nu ikke har lyst til at lime pap på bagsiden, hvis man har lyst til bare at fylde den med uldfyld eller et eller andet, så gør man bare det. Man kan også komme det, som mange patchworkere kender, filodon, det kan man også komme på bagsiden. Jeg vælger pap, fordi jeg vil gerne have den god stiv, og jeg vælger pap, fordi det er meningen, at min datter skal kunne gemme alle mulige ting ned i. Og så var det jo det der med, at jeg gerne ville have en lidt mere bæredygtig jul, og vi har rigtig meget pap her i huset, for jeg får utrolig meget med posten. Så derfor så det er det, vi vælger. Nu sidder jeg og kigger lidt på den her dør her, og så synes jeg altså, lige i forhold til vinduerne, så mangler den der lige noget. Jeg har trådet nål her, og så kommer jeg lige ind her fra bagsiden af,
Og hvad er det, jeg synes, den mangler? Jeg synes faktisk lige, den mangler sådan en lille vindue. Så jeg laver lige sådan en lille vindue her med maskesting. Og jeg igen beklager, jeg er venstrehåndet. Sådan er jeg født. Det med at brodere med maskesting, det har Lena og jeg også rigtig meget om i vores bog Strik, som jeg reklamerede for tidligere. Her i, i udsendelsen, i vores juleudsendelse. Og det er noget, jeg bruger rigtig tit. Ikke kun til at dekorere med, men faktisk også, når jeg skal have rettet fejl. Sådan der. Nu stikker jeg lige den her ind, og så skal jeg lige vurdere her. Skal det være sådan en lille firkantet vindue? Eller skal det være... Jeg er lidt i tvivl om, hvordan mit vindue skal være. Og det kunne man godt have planlagt på forhånd, hvis man havde været den smarte strikdesigner. Men det har jeg aldrig pralet med, hva'? Jeg tror faktisk, at det skal være sådan et godt gammeldags korsvindue. Sådan der. Så bliver der også lidt kristenorden. Næsten. Jeg er jo artist, men jeg holder jul. Elsker jul. Jeg elsker påske. Men jeg er artist, ikke? Det må man gerne grine af. Sådan der. Så bliver det lige sådan en lille dør, og så kommer der lidt guld rundt om her. Det bliver mega godt. Sådan der. Nå. Nu vil jeg dekorere lidt videre, og så vil jeg vende tilbage med jævne mellemrum og fortælle, hvad det er, at jeg gør. Ja, jeg har jo bare siddet i sofaen og broderet. Og jeg har rundt i kanten her, der har jeg samlet masker op, eller strikket masker op, og så har jeg lukket af med en picot-aflukning. Jeg har syet nogle bobler på, og jeg har bare strikket helt almindelige bobler og syet på, og jeg har jo strikket juletræ sidst, det kan I godt huske fra starten af, som jeg også har syet på. Det har jeg kun syet på i toppen og i bunden. Den anden gavl, den er ved at dekorere, så er ved at finde ud af, hvad jeg gerne vil have på nu. Og der vil jeg faktisk gerne strikke en lille snemand. Så jeg har freestylet sådan en lille snemand, fyldt den lidt ud og syet den på og broderet ansigter, knapper på. Og igen rundt i kanten, en picot-aflukning på masker, jeg har strikket op. På den sidste side i huset, der er jeg ved at strikke vinduer. Og ja, snemanden den har fået lidt sne, og jeg har broderet sne på. Og det hele det sådan noget, det kommer bare sådan efterhånden, som jeg arbejder med det. Jeg planlægger ikke så meget forud her. Det er bare, som det kommer. Og ja, jo længere tid jeg havde haft, jo vildere kunne det have været blevet. Og ja, vi har hygget meget med det. Leia, hun har lavet alt muligt kræer. Hun har været hjemme hele ugen. Så det er blevet til lidt. Vi har set Rosa fra Rouladegade, så taget det er inspireret af Rosa fra Rouladegade. Og ja, mens vi sad i Roskilde og ventede på at få taget coronatest, der havde jeg det selvfølgelig om med. De små roulader her, dem strikker jeg simpelthen ved at lave nogle lange strimler, hvor jeg slår en masse masker op, strikker på pinden og lukker af, og så ruller jeg dem sammen og syr dem på. Og der har jeg igen bare de rester, jeg har. Så de bliver jo præcis så mange, som jeg havde garn til. Så det var meget hyggeligt. Jeg har simpelthen brugt en papkasse her, og så har jeg fået tegnet alle delene af huset af. Jeg har fået tegnet bunden af, de to sider, de to gavle. Jeg har tegnet en side taget af og en side taget af. Og det jeg har gjort, det er, at mine papstykker her, de er en lille smule mindre end selve huset. Og nu klipper jeg det lige ud. Jeg har fået klippet mine stykker, eller det vil sige, at jeg har grovklippet dem. Det, jeg går ind og tjekker nu, det er, om de passer sådan nogenlunde, hvis jeg sådan hiver lidt i sagerne. Jeg kunne sagtens vælge at beklæde de her papskiver her med lidt stof eller noget maling. Jeg har valgt ikke at gøre nogen af delene til den her video her, fordi at, der har kørt lidt en plan A herhjemme, så jeg har ikke haft lige så meget tid, som jeg havde regnet med. Jeg tager bare sådan en almindelig danalim, en universal lim. Du kan også bruge limpistol eller tekstillim eller et eller andet. Og så giver jeg den bare lige sådan. Sådan der. Det er en god idé at få sat prop på med det samme igen. Thank you.
Sådan der. Godt. Jeg kan lige tage huset sådan lidt op, så du begynder at kan få sådan en idé. Det er der slet ikke endnu, men det skal nok nu at blive godt. Altså, det er der slet ikke endnu, siger jeg så, og har broderet det stort set færdigt. Se, det er forsiden. Så er der sådan lidt en kedelig bagside herom. Så er der gavlen her med snemanden, som jeg er ret vild med. Og så er der en gavl her med en lille busk og et juletræ, som der også er blevet rigtig fint. Sådan der. Nu kan den ligge heroppe og tørre. Og så Leia. Hun er jo vild med Rosa fra Rouladegade. Og hvis I har set taget på hendes hus, så er det sådan nogle kanelsnegle. Så det ville jeg strikke, men det viste sig jo hurtigt, at jeg slet ikke havde garn nok. Så jeg valgte bare at dække taget sporadisk, og det med i de rester, i de farver, så det jeg havde tilbage, det var det, der kunne blive til det her. Og så tænker jeg, så er det sådan, det bliver. Så. Og så sad jeg og overvejede her for 20 minutter siden, om jeg skulle strikke en kant rundt her med musetakker, ligesom jeg har gjort de andre steder. Det vælger jeg ikke at gøre. Så vælger jeg at sige, at med taget her, at det kan finjusteres senere. Så hvis jeg synes, der skal ske noget med det senere, så er det der. Se, det her pap, den her papskive her, den er lidt for sort, så den klipper jeg lidt af. Og jeg tror også i forhold til midten, jeg klipper lidt mere her. Klipper totalt skævt. Så kunne man spørge sig selv, havde det været fint, hvis jeg havde brugt en lineal og slået nogle streger? Ja, det havde det. Men jeg har improviseret, uden at lave en eneste strikkeprøve her på huset. Og så tænkte jeg, så behøver man jo heller ikke at bruge en lineal nu her, gør man. Så er den her besvin. Så får den noget lim på. Sådan der, så vender jeg den. Presser lige lidt ned. Og så folder jeg den faktisk lige her, sådan så jeg kan se, om jeg er nogenlunde tilfreds. Det er jeg. Og så vender jeg den bare lige om igen. Og så skal det altså ligge og tørre et lille stykke tid. Selvom det ikke er helt tørt endnu, så tør jeg godt at gå i gang med at sy siderne på huset sammen. Og du kan jo se her, at her hvor jeg har strikket masker op langs kanten og lukket af med en picot-aflukning bagefter, der er der sådan en fin knudekant her, som jeg lige super let kan sy i. Og jeg starter med at sy de steder, hvor der ligesom hænger en tråd i forvejen, jeg kan arbejde med. Den her, den hører til her, den hører til der. Sådan. Godt. Til at starte med, så er det rigtig nemt, fordi så kan jeg sy, mens de hænger herinde i. Se her, så kan jeg bare køre i den der tråd herinde. Og ligesom min nål til at få den herinde. Så kan jeg ligesom bare sy en knude fra hver side. Sådan her. Og så vende om. Og vælge at sy her udefra. Og så vil jeg jo lige tippe det lidt her. Sådan der. Og så kan jeg bare sidde her og gå ind i mine knuder. Og trække igennem. Og det her arbejde her med at sy sammen. Det tager i lidt tid. Men det gør det hele med det her peberkagehus her. Men jeg synes jo helt sikkert, at det er tiden værd, og det har været hyggeligt at strikke. Naja, hun har været med til det meste, fordi det er jo julen 2020, og vi venter på
at få svar på sådan en coronatest. Så hun har været rigtig meget hjemme. Og det er også derfor, det er blevet til plan B med, at papskiverne de ikke er blevet farvet. Fordi så skulle jeg have haft klippet dem i går, så jeg kunne filme i dag, at jeg lige med dem på og syde sammen. Fordi, ja, tiden er, som tiden nu engang er. Sådan er det. Optimalt set, når de er farvet i en eller anden. Jeg tror, jeg har meldt dem hvide. Sådan. Man kan også sagtens gribe i den ene, og så gribe over i den anden. Syg, det sker der ikke noget ved. Det her, det er ikke skønsyning overhovedet. Hvis det havde været det, så havde jeg syet nedefra og op med madrasstæng. Det gør jeg ikke. Jeg syr den bare sammen. Fordi prøv at se, de her, de kommer til at stå og være så fint, og være dem, man lægger mærke til. Sådan der. Så er jeg ved at have den her kant her på plads. Sådan. Så syr jeg lige ind herovre. Det sidste stykke her. Skal jeg lige beslutte mig for, om jeg vil have et eller andet på, der afstiver heroppe på det her. Det har jeg ikke besluttet endnu. Så hæfter jeg lige min ende her, og det gør jeg bare ved at køre hen i det her, herinde på bagsiden. Sådan der. Typ. Og det er jo en 3-årig, der skal have det, så jeg hæfter lige lidt ekstra godt her ved mine sammensyninger. Jeg har ikke hæftet det hele totalt godt, og jeg har slået mange knuder på bagsiden. Det har du jo kunne se. Men jeg vil selvfølgelig ikke have det gået i stykker i første øjeblik. Hun hygger sig med det, og hun skal heller ikke som sådan lege med det. Det er ikke som sådan et stykke legetøj. Men den er sådan lidt hyggelig at sidde med, og man kan åbne og lukke. Så trådnålen, og herover der har jeg jo min tråd hængende, sådan, så jeg syr oppefra. Så det starter jeg med. Der vil komme tider, hvor der du oplever, at det er lidt svært sådan at få hæftet og alle sådan nogle ting der. Der må du bare gøre det bedste, du kan. Jeg tænker faktisk, det letteste her måske er at få den ud på retsiden igen. Sådan der. Godt. Og så hæfter jeg her på retsiden. Vi bare kører igennem noget her. Og så kom den lige ind på rangsiden igen her, men nu er den kommet lidt op. Det her, det er ikke en stor prøve i montering. Det er det altså ikke. Det er nærmere bare at sy sammen så godt, som du nu kan. Det er ikke skønsyning. Det, der er vigtigt her, det er altså ligesom, at de sidder lidt sammen heroppe i hjørnerne, sådan så det er, at det ikke bliver vakkelvogn, der falder fra hinanden. Sådan der. Godt, så selvom jeg har hæftet op der, så gav jeg den lige et par stænger her, så er jeg altså lige nødt til at hæfte den hand her igen. Så kan jeg mærke det her stykke herover, det skal lige have lidt mere lim, når jeg går fra. Sådan der. Så kører jeg lige tilbage igen her. Og nu ved jeg, at der er flere, der vil skrive, hvorfor har du ikke filmet sådan lige ovenover og ned? Det er fordi, sådan en har jeg ikke. Sådan så jeg kan det. Det her, det er det bedste, jeg kan gøre. Så det håber jeg, du er glad nok for. Så hvis du tænker, at det er et problem, at jeg ikke har filmet op fra, så behøver du ikke at skrive det. Nu har jeg sagt det. Det ved jeg godt, der er nogen, der synes er træls. Men det kan jeg ikke. Sådan. Jeg har lige taget en frisk tråd, fordi... Og her har jeg en tråd. Men det havde jeg ikke over den anden side. Så lad os bare sætte den til herover. Hvis man skal sætte til med en ny tråd, så er man lige nødt til at hæfte et ende først. Okay, jeg kan høre, at jeg har en kat, der er vild. Nu er jeg advaret. Der kan komme en vild kat. Han er hankat, og han er lækker. Den er måske lige dårlig lang, den små, jeg fik lavet her. Så klipper jeg bare lige lidt af. Bip.
jeg kom jo til at tænke på, at jeg jo faktisk nok tror, at jeg gerne vil sy taget fast til den ene side, så man bare kunne åbne det op sådan her. Og måske vil jeg faktisk sy det helt på. Det kan jeg ikke helt lige vurdere. Jeg starter med at sy den ene side på. Se her. Så kunne det jo også være lige meget, at det var grimt nede. Og så kunne det godt være, at jeg havde en oprindelig plan om, at det skulle kunne åbnes. Se. Jeg stikker ned igennem mit tag. Og så går jeg ligesom ind og griber fat i det, jeg nu kan gribe fat i her. Og jeg er klar over, at lyset ikke er optimalt. Men det er hyggeligt. Det må man sige. Sådan der. Så jeg syr faktisk bare frem og tilbage her. Så kommer det til at gå mere ud over den anden side, kan jeg ligesom fornemme nu. Det er jo lige lidt større end selve huset. Det er flot, siger Lotte. Nå. Take it or leave it. Er det ikke sådan, man siger? Sådan der. Jeg er ikke super perfektionist. Jeg vil sige, jeg er ikke sådan en, der er tilfreds med, hvis det bare er grimt. Så gider jeg ikke. Men jeg er heller ikke den typen, der så nu her, nej, så skynder jeg mig at pille det op og lave det om og sidde og måle lidt med en lineal. Det gider jeg ikke. Det kan jeg godt mærke. Der var jeg mere med broderiet. Der er meget broderiet, jeg lige har flyttet lidt rundt på og sådan noget. Men her ved monteringen, der har det ikke helt på samme måde. Det jeg dog går ind og er lidt opmærksom på her, det er, at jeg syr i den brune tråd og ikke i den grønne tråd. Her hvor det er, at jeg har klippet, eller ikke klippet, hvor jeg havde syet min, eller lavet en aflukning, hedder det, hvis jeg kunne snakke, med PK-kant. Og den skal jo ligne sådan noget, hvad hedder det, frosting, hvad hedder det, glasur. Så jeg har samlet masker op, eller strikket masker op langs kanten. Og så har jeg lige vendt lige med det samme. Og så har jeg lukket af med en PK-aflukning. Og så har jeg bare taget garnet ind på rangsiden og bundet knuder. Så. Nu sidder mit tag fast her i den ene side, og så ligger jeg lige huset ned. Og kommer ind her, og så ser jeg nemlig lige, om jeg kan få hæftet noget endeværk her. Det tror jeg nemlig godt, jeg kan, hvis jeg lige kører lidt rundt her langs kanten. Jeg kan jo godt se, at det slipper en lille smule. Sådan der. Godt. Så er den ende hæftet. Det er så herovre, hvor gavlen den er hoppet lidt. Der tror jeg faktisk lige først, så hjælper jeg den lige. Prøv at se her. Jeg tråder lige nu. Og så syr jeg heroppe ved gavlen. Syr jeg lige ind her. Og så syr jeg under her. Og så deler jeg lige garnet i to. Sådan der. Nu skal jeg fortælle dig, hvorfor jeg gjorde det. Det gjorde jeg, fordi så kan jeg sy ned til den ene side, og jeg kan sy ned til den anden side. Men jeg vil lige vurdere her, om jeg synes, at der skulle ske noget her. Men jeg tror faktisk, at jeg gør det samme som derovre. At jeg lige lader det her glasur her tit lidt frem. Fordi det kan jeg godt lide, når jeg nu ikke har gjort så meget så umage med taget. Så.
heldigvis er det jo strik, så man, selvom det er taget i virkeligheden er længere end selve huset, det her, så man godt hive lidt i det. Så du blev det sådan et pyntehus, som man ikke kunne tage noget som helst med i. Sådan har man en holdning, til man får en ny. Og det er jo også improviseret, så jeg har jo taget mange idéer og idéskift undervejs. For eksempel så var det meningen, at jeg ville have sådan nogle, de her, ligesom de her sukkerstokke her. Det ville jeg have op på taget, men jeg synes faktisk ikke, de var særlig sjove at lave. Det var bare eyecords, og så skulle sy dem på, og det tog faktisk, det var noget af det, der havde taget længst tid at sy dem på. Så det kunne jeg mærke, det var mit temperament ikke til. Så derfor så undlod jeg at lave flere af dem. Nu er der nogen, der måske tænker, hey Charlotte, når du nu gør det på den der måde, der med, at du har delt garnet og sådan der, skal du så ikke bare have flere ender? Og det skal jeg jo lige præcis ikke. For den ende derovre, den skulle have været hæftet alligevel. Så skal jeg lige have den ind her. Super. Og så lægger jeg lige huset med. Og hæfter her. Og hvis der er sådan nogen, der tænker, hvad er det for en særlig fantastisk måde, du hæfter på? Det her, det hedder bare at køre tilbage igennem maskerne. Der er ikke noget endehæftning i det som sådan. For jeg kan ikke gøre så meget. Jeg har ikke så meget hæfte i. Så jeg gør bare sådan lidt på slum og på må at få. Så har jeg min sidste side tilbage herover. Og så tror jeg faktisk, at jeg vil sige, at jeg er rigtig godt tilfreds. Den kunne måske være godt lige have brugt den skovsten. Den skal lige have en klat lige mere, kan jeg se, når vi er færdige. Så den her, den er i huset. Nu kan det godt være svært. Jeg prøver at se, om jeg kan sy med højre hånd, selvom jeg jo er venstre hånd. Så syr jeg lidt med begge hænder nu, tror jeg. Så kan I se, hvad jeg laver. Du kan godt se, at jeg er altså ikke bange for at hive i det. Det gør ikke noget. Sådan der. Og hvis det nu havde været sådan en rigtig håndarbejdsopgave, så var alt det her, det var slet ikke blevet limet på, det var blevet syet på. Og det kan man også sagtens gøre, hvis man er sådan en, der har temperament til det. Det har jeg bare ikke temperament til, så det har jeg ikke givet. Så vil jeg aldrig nogensinde komme til at lave det her hus her. Den her anden her, den hæfter jeg bare lige ned her i det her. Syp, syp, syp. Og prøv nu at se her. Jeg tror faktisk lige, at jeg vil vise noget. For jeg synes måske, at det her det står og gaber lidt mere, end jeg lige havde lyst til. Så stikker, giver lige sådan en... jeg har jo alligevel noget tråd tilbage her. Så syr jeg bare her. Og jeg gør mig ikke umage for, at det skal være super pænt. Det her det er jo et kagehus. Jeg gør mig heller ikke umage for, at det skal være grimt. Vel? For det misforstår mig ikke. Men sådan her kan man lige gøre, hvis man synes, at det gaber lidt de steder der, hvor man har syet sine glasursider sammen. Og se, så har jeg jo masser af hæftige her, for så kører jeg bare ind her i bunden. Sådan der. Og lidt tilbage igen. Og så klipper jeg tråden. Sådan. Så kan man jo faktisk stadigvæk komme ind under i det og sådan noget der, hvis man vender om og sådan. Det skal man ikke tænke over. Det er en mindre detalje.